Andreas, velkommen til. Velkommen til køkkenet hernede. Tak skal du have. Tak fordi du tog dig tid til at komme med en ordentlig lektion om kartofler. Ja, det er fantastisk at se, hvor meget jeg har lykkes finde frem til her. Det må man sige. Andreas, du må lige fortælle mig, hvad du laver, og hvad din baggrund for det sådan lige. Ja, jeg er forsker ved Københavns Universitet. Jeg arbejder med kartofler. Og jeg arbejder også med genteknologi i forhold til kartofler og kvalitet i forhold til kartofler ved at bruge genteknologi. Jeg har fokuseret inden for et område, der drejer sig om stivelse. Stivelse er et utroligt vigtigt stof. Det er vigtigt i vores fødevarer. Det er en enormt stor del i det, vi spiser. En kartoffel, som jeg sagde, den 1/5 stivelse. Hvis vi ser på hvedemel, ris, indeholder 50 til op til 80% stivelse. Vi spiser I ris? Ja. Så det er den, der har flest? Den er pakket med stivelse, næsten kun med stivelse. Det er det, der giver energi, når vi spiser. Ja. Det er det, der giver os et højt blodsukker. Det er det, vi gør, at vi overlever. Så hver gang vi spiser en kartoffel, eller en skål med ris, eller pasta for den del, brød, så får vi jo energi. Og den energi, den giver udtryk i et højt blodsukker. Og den idé, vi har, jeg har i min forskergruppe, prøver på at finde ud af, kan vi lave den stivelse lidt mere sund? Kan vi lave om på den stivelse, forstå, hvordan den fungerer i den første omgang, rent grundvidenskab, og hvis vi udnytter det til at lave om stivelsen, så den bliver lidt mindre glykemisk, det vil sige, at den ikke giver så højt blodsukker, så den holder sig på et lavt niveau, at den bliver lidt mere som en fiber. Så stivelse kan vi måske lave om til en en fiberagtig stof i kartoflen, så når vi spiser den, så er den lidt mere sund. Så har jeg nogle stivelser, skal jeg bare vise her, jeg har et korn, som sådan ser stivelse ud, når den ligger i planten, og når vi får den som majsstivelse, så ser kornet sådan ud. Det er faktisk et korn, som er fra majs. Det er sådan ser det ud. Det er et majsstivelseskorn. Den er bitte lille. Den er cirka 20 mikrometer stor, så man ser det ikke med blotte øjet. Og det kan man også se, at det ikke er ikke noget, man ser. Men det gør, at den ikke kan opløse sig i det vand, som du har. Men altså, jeg tror, at skal vi vende tilbage til den anden. Ja, der sker der noget meget interessant, nemlig. Ja. Fordi at det vi nu har gjort i vores, hvis vi nu tager stivelsesprojekt, hvor vi laver om på stivelsen, så har vi faktisk taget en almindelig kartoffel, der står almindelig på den der, den er i en pose. Det er ikke noget mærkeligt med det, fordi den kan jeg lige så godt tage ud. Men så har vi lavet den almindelige kartoffel, og så har vi så overført et gen fra en almindelig kartoffel til den samme almindelige kartoffel. Så vi tager en kartoffel af en sort, tager det gen ud, overfører det til den samme sorts kartoffel, som er her, og det er jo helt ens kartofler. Så forskellen mellem de to, det er et gen ud af de der 30-35.000 gener. Det er forskellen i de to kartofler. Så det er derfor, de er så ens. Og det, der har været tricket her, fordi at det gen, som vi har, det er noget, for vi gerne vil lave stivelsen lidt mindre tilgængelig, lidt mere slow carb. Vi vil have en kulhydrat, der ikke er så hurtig, som ikke giver et sugar kick, som cola, og så bliver vi rent stisset, og så går vi ned efter en halv time og behøver mere, men som holder lidt længere end dag. Og de egenskaber her, har den kartoffel der. Må man se?
Ja, du må meget gerne se den. Nu ser du, at den er mærket, og det er fordi, at den er så GM-modificeret. Okay. Ja, den har fået et ekstra gen, så det bliver man nødt til. Det er myndighedskrav simpelthen, at man skal have det. Så den bliver vi nødt, og vi skal ikke tage den ud, fordi at... Nå, man må ikke tage den ud? Nej, det er regler, myndighedsregler, som siger det, så det skal vi bare så den kan ikke smage, eller vi kan ikke koge den, eller... Nej, så det jeg har gjort i stedet for, det er at tage stivelsen ud fra den der kartoffel. Så her er en almindelig kartoffelstivelse, så det må være den der, ikke? Så den bliver lidt sej og lidt ret klar, faktisk, kartoffelstivelse, lidt speciel. Lige netop, at den her har så, er så gennemsigtig og fin, gør, at den, når du nu har spist den lille klat, så har du enzymer, som hedder amylaser i spyt, som nedbryder stivelsen til sukker, glukose, og glukose, det er blodsukker. Det går hele vejen ud i kroppen og op i hjernen, og det behøver vi, for ellers kan vi ikke tænke klart. Ja. Så det er meget fint. Men hvis du nu spiser 2 kilogram af den der, så er det ikke så godt længere. Så derfor er det her noget, som hvis man spiser for meget, og det gør vi, altså kartofler spiser vi, spiser pomfrit og kartoffelmos, og det er mange forskellige sorter, så det gør vi lidt for meget. Så kan vi gøre den lidt sundere. Og det vi nu har gjort, det er at tage et gen ud fra kartoflen, isolere den i reagensrør, og så har vi vendt den om på den anden måde. Så i stedet for ABC, så hedder CBA. Og planten opfatter, og det er faktisk et system, som planten selv bruger for at nedregulere geners udtryk i kartoflen. Så de presser udtrykket af genen ned, og det betyder i princippet, at genen fungerer ikke. Og der har vi lært, at sådan gør planterne. Så vi sagde, men okay, hvis vi nu udnytter det system, den mekanisme, som de har, og siger, hvis vi tager vender den om og putter den ind igen i kartoflen, så vi får slukket for et gen, som laver en vis type af stivelse, kan vi så få en anden slags stivelse, som måske er sundere. Og det har vi gjort her. Så ser du, den hedder en høj amylose kartoffel. Den ser sådan der ud. Sammenlignet med en almindelig kartoffel, som ser sådan ud. Så almindelig kartoffel, kan man så sige, har lange kæder, som ser sådan her ud, og de binder sig sammen, sådan at der bliver nogle lange geler, et netværk af geler faktisk, så molekylerne ser sådan ud, og det holder ting sammen. Og den høje amylose, det er faktisk netop sådan, at vi har fået mere af de der lange kæder, som binder sig sammen. Og når de binder sig sammen, de lange kæder, molekyler, sukkerkæder, så klasker de sammen, man siger, at aggregerer, de store aggregater, og danner små krystaller rent faktisk. Og det har jeg et billede af, og viste tidligere, vi havde et stivelseskorn fra majs her. Ja. Og her er et elektronmikroskopibillede, som vi kan gå ned og kigge på. Der er simpelthen små krystaller, som stritter ud på den her måde. Og de er meget stabile. Og det består af netop de der mærkelige kæder, som er tegnet der, som går sammen på den her måde. Og det her er ikke DNA. DNA plejer man at gøre, men det er faktisk stivelse, det her. Den ligger så tæt, meget tæt, meget høj densitet, som laver en form af krystaller. Der er en lille skitse over stivelse og stivelseskorn, og hvilke forskellige strukturer man finder, og det er interesseret af at vide, hvordan de er pakket sammen på den her mærkelige måde, jeg har tegnet det her lidt ligesom pænere. Den måde, der giver forskellige konsistens og... Netop de forskellige strukturer, det er molekyler, nu er vi nede på meget små ting her, genererer helt op til noget, som vi kan føle med fingrene. Ja. Og som det ser ud her, det transformeres op til det, vi får i det her glas. Ja. Det vi er interesseret af at finde ud af, hvad molekylære strukturer, for den enzymerne, der laver de her strukturer i kartoflen, kan vi skrue på enzymerne op og ned, så de molekyler ændrer sig i sin struktur. Fordi enzymerne laver molekylerne? Ja, den laver stivelsen. Så generne laver enzymerne? Yes. Okay. Nå, det er meget rart at vide, så okay, gener laver enzymer laver molekyler sætter sig sammen i kæder på forskellige måder og udtrykker sig forskelligt, sådan så at det får forskellige teksturer eller en stivelse, som man kunne, som du siger, som er sundere. De amylaser, du har i spyttet, kan ikke nedbryde de fine aggregater, så det fortsætter ned.
gennem maven, det går ned i tarmen, det går ned i tyktarmen. Der har vi en helt en stor mængde af bakterier, mikroflora. Som så først kan ordne det. Den fungerer som mad, fordi lactobaciller og bifidobakterier, som ofte man tilsætter i mad for det gavnlige effekt, fordi har en alle specifikke egenskaber i maven. Og der kan de føde den slags stivelse, de gode bakterier, så når man har lidt bedre. Så når man så spiser, hvis man spiser den her kartoffel, så vil man føle sig mæt længere tid? Ja, for det sukker, du måske så fordøjer du halvdelen af det ned gennem maven, men halvdelen kommer så ned og er meget, meget langsom og har meget gavnlig effekt. Det drejer sig faktisk om vigtige egenskaber, ikke kun fordi at man ikke bliver så fed, men det har faktisk antikarcinogener, altså antikræftegenskaber og antiinflammatoriske egenskaber. Utrolig vigtige egenskaber for at have det godt og være frisk. Andreas, jeg leder efter hvad, altså du ved, hvis nu, hvad skal man være mest, altså hvad skal man være mest bange for? Man skal ikke, man skal jo ikke være bange, man skal være kritisk på en sund måde. Med sundt fornuft skal man være kritisk mod, hvad der kommer ud på markedet og hvad vi køber. Man skal være utrolig kritisk. Alle teknikker kan jo bruges på en god og en dårlig måde, og det er det, der er humlen i det hele, at også med traditionel forædling, så kan man nemt få noget fra, som er hamrende giftigt. Okay. Det er utroligt nemt, fordi at fra starten er de vilde kartofler for eksempel utroligt giftige. Så det er ikke noget svært, og det er ikke noget større problem at gøre det. Igen. Så det har ikke med, det er ikke vores teknik. Jeg synes ikke, man behøver at være bange for selve teknikken, men hvordan teknikkerne styres af dem, der beslutter om, hvad det er for noget, der skal blive godkendt, og hvad der ikke skal være godkendt. Det ene formål, som jeg rigtig brænder for, det er jo at lave den her stivelse, som faktisk er sundere end en almindelig stivelse. Så man ser, at hvis nu det kommer ud, og folk spiser den her stivelse, at man ser, at det har en effekt, at vi måske bliver lidt sundere. Andreas, hvis jeg ser lidt træt ud, så er det fordi, at mine hjerneceller skal køre meget hurtigt for at følge med nogle gange. Men alligevel synes jeg er blevet en del klogere. Jeg vil sige dig tak af hjertet, fordi du kom forbi og fortalte om, hvad du laver. Tak skal du have. Vi ses. Det gør vi.